Jamen med respekt for tiden, så kan vi vel næppe tillade os at trække det ud længere. Lad os få sat gang i dagens webinar, som jo handler om personalisering. Og et tema, som jo der i særdeleshed er i vælten i disse år også. Og det skal vi kigge lidt på. Men inden det er lige et par housekeeping rules. Inde i din lille webinar-app, der har du et chat-funktion. Så hvis du nu har et spørgsmål eller en kommentar eller et eller andet undervejs, du tænker, det kunne du godt lige tænke dig at få uddybet eller et eller andet, så er du meget velkommen til at skrive det i chatten, så dukker det op. Der er også en, der hedder questions. Du kan skrive det begge steder, så dukker det op over hos mig, og så er jeg i den lykkelige situation, at jeg kan tilpasse det ind i præsentationen. Så nogle af spørgsmålene, hvis der kommer nogen, dem tager jeg undervejs, og måske lader nogle af dem stå til sidst. Udover det, så bliver webinaret optaget. Og det betyder jo, at skulle du nu sidde for enden af det her webinar og synes, det var da jo helt sindssygt fantastisk webinar, og du gerne vil dele med nogle andre, så er det altså optaget og vil blive gjort tilgængeligt til alle sammen efterfølgende. Og på den måde får du også selve præsentationen. Så jeg kan se, Lilian, du skriver her, hvornår starter webinaret? Jamen, vi er sådan set i gang, så jeg håber du kan høre mig. Og ellers så vil det være rigtig kedeligt at lægge ud med en lydmæssig prøve til at starte med. Jeg har min gode kollega David siden ikke så langt fremme, og han vinker med armen og siger, at der er lyd på. Så Lilian, jeg håber, du kan høre mig. Med det sagt, så lad os sparke det i gang. Vi har små 45 minutter sammen. Start med lige at introducere mig selv til dem af jer, som ikke har været med på vores webinar før. Mit navn er Lasse. Jeg er den ene af ejerne af selskabet Increase. Vi har arbejdet med marketing, automation, lead management, integration og salg og marketing. Den type spændende ting, så er de sidste 6-8 år. Og jeg har haft den udsøgte fornøjelse mig selv at være med hos en lang række, både store og mellemstore og globale og alle mulige andre typer virksomheder, hvor vi har skulle modificere eller modernificere, hvis der er noget, der hedder det, marketingorganisationerne i forskellige virksomheder. Men en af de ting, vi jo ofte løber ind i, det er jo hele området omkring personalisering, og derfor har vi selvfølgelig også taget det op på vores webinar i dag. Lige ultra kort omkring selskabet Increase. Det bliver en 1,5-2 sliders præsentation her, og ikke så meget mere, fordi vi jo selvfølgelig ikke har for at skal lave en lang salgstale. Men I skal trods alt lige vide, hvad det er for en virksomhed, I taler med. Vi er små 35 mennesker, og vi arbejder med en lang række forskellige teknologier fra Oracle, deres Marketing Cloud, som har en hel masse spændende teknologier, som kan være med til både at drive sådan noget, som vi taler om i dag, personalisering, men i særdeleshed også drive hele det, vi kalder for customer experience. Altså fra første gang en kunde har berøring med jer på hvilken som helst flade, det nu engang måtte være, helt ned igennem service og support osv. Vi arbejder både sådan på et strategisk niveau, det vil sige rådgivning omkring, hvordan vi strikker den mest optimale salgs- og marketingsorganisation sammen. Også sådan mere taktisk for at lave teknisk løsningsdesign og arbejde med processer osv. Og så også sådan helt operationelt, hvor vi hjælper virksomheden med at implementere den type teknologi. Altså vi har udviklere og implementeringsfolk osv. Sådan de sidste par kommentarer, det er sådan lidt, der skal være lidt blæreslides undervejs, ikke? Så vi har sådan de sidste par år været valgt som en af de bedste partnere i Europa af Oracle Eloqua på det her område her. Samtidig med det, så blev vi også valgt i Norden som det, der hedder Specialized Partner of the Year. En lille smule blære skal der dog trods alt være. Vi er selvfølgelig stolte af at have fået de forskellige nomineringer kyldet efter os. Så hvis man sådan kigger på det, vi egentlig laver med vores kunder, så er en ultra kort slide, som blot lige rammesætter, at de fleste virksomheder, nu vi kigger på personalisering i dag, og personalisering er jo et utroligt bredt område, men det starter jo reelt set væsentligt før. Og i dag kommer vi til at berøre det, vi så egentlig kalder for en teknologidrevet kontaktstrategi, og det er inde under personalisering. Men det vi ellers har på hylderne, som jeg nævnte før, det er helt for at hjælpe kunder med at lave en customer journey gennem hele customer experience processen, bryde det ned til en mere konkret kontaktstrategi, kigge på de processer og teknologier, der skal til for faktisk at kunne effektivisere det. Fordi det vi jo ser meget ofte, det er, at vi kommer ind og møder virksomheder,
som har set ideen i at lave personalisering, eller i at arbejde med kontaktstrategi osv., men at få det fra de fine reklamesøjler, som jeg håber ikke, så for mange bureauer på, reklamebureauer, men som de kommer løbende ud med de flotte punchlines osv., til faktisk at blive noget, der kan eksekveres og blive målbart gennem noget teknologi. Det er egentlig der, hvor vi sådan placerer os selv. Ja, det er sådan den sidste slide for at give lidt navne på nogle af de forskellige typer virksomheder, som vi handler med. Ultra kort introduktion. Lad os kaste os ud i det, som det hele handler med. Fordi der er jo ikke nogen tvivl om, at det her det er måske common knowledge for en række af jer marketingfolk, der sidder med her, men for lige at rammesætte det for os alle sammen, så er der ikke nogen tvivl om, at den måde, som kunderne køber ind på i dag, den jo sådan dramatisk har forandret sig hen over de sidste 3-4-5 år. I bund og grund så handler det her jo om, at uanset hvilken form for indkøb jeg skal foretage, om det er mig som virksomhedsejer, eller det er mig som privatperson, far til 3 børn og så videre, uanset hvad det er, jeg skal købe, så kan jeg finde den information, jeg skal bruge online. Og det, der er relevant i det her, det er, at rigtig, rigtig mange personer tager jo den adfærd, vi har offline med online. Og hvad mener jeg så med det? Jamen det mener jeg, hvis jeg nu sidder her i et, vil jeg ikke se mig, så jeg kan sige hvad som helst, ikke? Jeg kunne relativt sidde i underbukser, men det gør jeg ikke, jeg sidder sådan set i et jakkesæt. Så hvis jeg nu skal ud og købe et nyt jakkesæt, og jeg går ind i en tøjforretning, så møder jeg ekspedienten, og han kommer hen til mig, og så siger han, hvad kan jeg hjælpe dig med noget? Og ja, må der være, jeg skal købe et nyt jakkesæt, og jeg plejer at bruge den og den type, og så det er en størrelse, det tør jeg ikke sige her, hvad det er, men det er en størrelse et eller andet, ikke? Og ekspedienten, han begynder at måle mig op, og han finder nogle forskellige jakkesæt frem, og viser mig nogle forskellige ting, og måske er jeg inde og prøve nogle af de her jakkesæt også i praksis. Og så tænker jeg sgu, jeg er ikke lige parat til at købe nu, jeg går mig lige en tur. Så kan det være, at jeg kommer tilbage dagen efter, går ind i den samme butik, så møder jeg den samme ekspedient. Og lad os nu sige, at hans adfærd, den ville så have været, jamen goddag og velkommen til vores forretning her, hvad kan jeg hjælpe dig med? Og jamen, jeg kigger på noget jakkesæt og sådan noget, og han spørger ind til, hvad skal det være for en type jakkesæt, der måler mig op igen, ligesom han gjorde i går. Og så tager man en tur ind i prøverummet, så jeg kan prøve det samme jakkesæt, som jeg prøvede i går. Og driver hele den der samme proces igennem, som jeg egentlig havde dagen før. Hvis man lige prøver den af på sin egen krop, så vil jeg kigge på ham ekspedienten og tænke, hvad har du gang i, fordi jeg mødte dig i går, kan du ikke kende mig? Og hvis vi tager den oplevelse og den frustration, som det vil give mig, og overfører det til den måde, vi driver vores online presence på. Så hvis jeg nu går ind på de fleste websites, der findes rundt omkring i dag, kigger på forsiden, eller kigger på forskellige sider, downloader noget materiale, hvad det nu ellers må være, jeg kommer tilbage dagen efter. Har websitet så reelt set ændret sig? Eller har det reelt set det samme billede, jeg ser i dag, i morgen, i overmorgen, indtil vi som marketeers reelt set vælger at ændre det content, som vi præsenterer for vores kunder. Og det der pointen i det her er jo, at vi har jo en adfærd og en forventning sådan rent offline-mæssigt, og den måde, som vi handler på, som i langt større grad er drevet af os selv. Og det vil sige, jeg forventer, at du, kære leverandør, forstår, hvad det er for noget content, jeg gerne vil have. Og det stiller os jo rent kommunikationsmæssigt i en stor udfordring, fordi at al content sådan set er til rådighed i dag. Der er så meget larm på nettet, og vi alle sammen, vi driver content marketing i et væk. Og det der jo sker inden for content marketing i disse år her, det er, at det skifter jo fra at være et spørgsmål om at lave fed content, der gør, at folk gerne vil downloade, det kan sprede sig social-wise osv., til reelt set at skabe noget content, som rammer kunderne på det tidspunkt, hvor de reelt set er i markedet. Nu kan jeg bare give et eksempel jo fra den virkelige verden. Jeg loggede ind på Amazon for ikke så forfærdeligt længe siden, da jeg skulle til at forberede det her webinar. Ikke? For at være helt ærlig, det skulle ved at være en 6-7 måneder siden, som jeg sidst har været inde på Amazon. Så logger jeg ind, og det første, der sker, det er, at der står, Your Amazon. Det betyder, at jeg kan se de bøger, som måske kunne være relevant for mig, ting jeg har kigget på tidligere, ikke? Den gode gamle Seth Godin og forskellige andre bøger. Henne i bunden, der står så Recommended for You. Og når man lige bladrer lidt længere ned på den side, så har de jo baseret på den adfærd, jeg har haft, faktisk sagt, at ved du hvad, det ser sgu ud som om, at du godt kunne være interesseret i noget, der hedder predictable revenue. Så altså, hvordan kan vi forudse, hvad det er for noget budskab, kunderne egentlig gerne vil have. Så de har simpelthen baseret på min adfærd fundet ud af, hvor der var ham Lasse der, han kunne godt være interesseret i den og den og den type bøger. Så nu taler vi jo også meget omkring personalisering og det der med, at kunderne føler sig overvåget og så videre, så videre. Så er det her irriterende for mig. Ikke det mindste.
Tværtimod, jeg synes, det er en fantastisk service. Og man kan bare tage det over i sådan noget som iTunes og forskellige andre steder, hvor at, de jo har forskellige andre funktionaliteter, hvor de kan måle på, hvad er det for noget musik, jeg hører, og så kan det egentlig recommende en playlist til mig på de forskellige informationer, som jeg nu engang, de forskellige sange, som jeg nu engang vil have. Og det her, det er jo den forventning, som vi som personer i større og større grad vi har til de leverandører, vi handler med. Nu endte jeg så med at bestille bestille en bog, som så hedder Digital Relevance. Den synes sgu meget spændende ud, så den købte jeg her i går. Og nede under der finder de jo så, man kan se, der er et par af de bøger, jeg har søgt på, men de har så også fundet nogle andre bøger frem, som også kunne være relevant. Det vil sige, nu har du købt denne her, i øvrigt kunne det også godt være interessant for dig måske at kigge på de her bøger her. Super effektiv måde bare at lave opsalg på. Og det er jo en klassiker, fordi Amazon er jo netop kendt for faktisk at være stinkende gode til lige præcis det her. Så hvad går det her egentlig ud på i praksis? Ja, det handler jo rigtig meget om, jeg tror vi alle sammen kan anerkende, at hvis jeg nu for eksempel kunne sende præcis et personaliseret budskab, der passer til din specifikke branche, til din specifikke person, på det specifikke tidspunkt, hvor din købsproces starter, via den kanal, du bruger allermest, altså det vi egentlig definerer som true personalization. Hvis jeg kunne lykkes med det, så er det klart, at min evne til at kunne konvertere vil stige dramatisk. Og det er jo en af årsagerne til, at personalisering i så stor grad er i vælten i disse dage. Men rejsen dertil er jo ikke bare lige. Så det er jo en fin PowerPoint-slide, og tillykke med det, Lasse, men hvordan søren kommer jeg egentlig derhen? Og det er sådan i bund og grund den rejse, som vi forsøger at tage vores kunder på. For det starter helt ned i bunden med at forstå data. Først og fremmest selvfølgelig at forstå sine kunder. Det skal vi kigge lidt på lige om et kort øjeblik. Men jeg har forstået mine kunder, hvad er det så for noget data, jeg reelt set skal bruge, for at kunne drive en personaliseret kommunikationsstrategi. Når jeg har styr på det, så kan jeg begynde at arbejde med customer-driven segmenter, altså fået kategoriseret mine kunder ind i nogle specielle kategorier, som gør, at vi kan levere et stykke content, som er relevant for dem, ud fra deres personer osv. Det skal vi lige kigge en lille smule på om et kort øjeblik. Det næste, der så sker, det er jo så også at anerkende hele den her digitale adfærd, som vi alle sammen efterlader rundt omkring. Det vil sige, hvordan kan vi tage den demografiske data, altså min alder, min titel, min demografi generelt, måske min virksomhed og mit segment, jeg arbejder i, altså hvilken industri, jeg arbejder i osv. Hvordan kan vi kombinere det med min digitale adfærd? Fordi jeg fortæller jo rigtig, rigtig meget til de virksomheder, jeg besøger, når jeg er inde og surfer på forskellige ting og sager. Og det gør jo, at jeg afleverer et budskab til virksomheden, det er den her type informationer, jeg er interesseret i. Så hvordan kan vi opsnappe det, kombinere det med det konkrete data, vi har, så vi kan lave en mere one-to-one orienteret kommunikation. Jeg altså proaktivt kan vælge ud og sige, den her type kunder, de skal have det her budskab, hvis de har den følgende digitale adfærd. Det sidste, der jo så sker, det er, at vi skal automatisere det her. Fordi det er klart, at hvis vi skal sidde manuelt og monitorere på Lasse, nu dukker han op på vores website, eller nu klikker han på et eller andet link i en e-mail og joinede et webinar, så må vi hellere sende det her budskab til ham. Det bliver jo, de fleste af jer, de skal leve op til administrerende direktør og bede om en 5-26 headcount til ekstra, og det tvivler jeg på, vi kan få lov til. Og derfor så er vi jo også nødt til at kigge på, hvordan kan vi så automatisere en væsentlig andel af den her funktion, eller den her proces. Så for at det kan lykkes med det her, så er der noget teknologi, der skal til. Det er den ene del af banen, og det andet, det er jo processer og kompetencer. Fordi det handler også rigtig meget om, hvordan vi som marketingorganisation reelt set tænker i dag. Altså tænker vi klassisk spray and pray, batch and blast, hvad vi nu ellers finder på af sjove varianter, eller tænker vi i en persona og kundedrevet kommunikationsproces. Jeg håber, det giver mening, og ellers så er jeg jo så heldig, at jeg har muted jer alle sammen, så jeg kan ikke høre det. Men skulle der nu være et spørgsmål, så er I meget velkommen til at skrive det på chatten, eller et spørgsmål, som sagt, så får jeg dem heraf. Så hvordan kommer man så frem til den her sådan personaliserede kommunikationsstrategi? Jo, som jeg nævnte før, så starter det jo sådan helt centralt med at forstå vores kunder. Hvad er det reelt set for nogle kunder, vi handler med? Hvordan ser vores best fit prospects ud? Og hvad er det for noget content, de reelt set skal have leveret? Og det er det, vi kalder for digitale profiler. Så hvis vi lige kigger på, hvad mener vi egentlig med digitale profiler? Jamen, så er der jo en ting, der er helt afgørende i forhold til at kommunikere personligt. Det handler jo rigtig, rigtig meget om relationer. Det handler om, at vi kan få bygget en relation
til vores potentielle kunde. Og relationer, altså tillid, troværdighed og den type ting, det er jo ikke noget, man bare lige får. Det er noget, der skabes over tid, og det er noget, man skal gøre sig fortjent til. Og jeg tror, den bedste måde, man sådan kan prøve at eksemplificere det her med relationer, og hvordan vi bygger relationer gennem en digital kommunikation, det er måske at sammenligne med kærlighedsforholdet. Og nu, som jeg nævnte før, jeg har 3 børn og er gift og har været igennem hele den der proces. Det er immer væk nogle år siden, og jeg har været på markedet, så jeg håber sgu ikke, min hustru hun er med på hun er med på webinaret her, fordi jeg er ikke sikker på, at hun synes, det er særligt troværdigt, det jeg så siger, men vi giver det skud for borgen alligevel. For hvis man så lige sammenligner det der med rejsen fra at prospekte helt tilbage, det her så dating i dag, ikke? Til frem at skulle giftes, så minder det faktisk rigtig meget om den sådan klassiske marketingproces også. Fordi hvis vi starter sådan helt nede i bunden, så har vi jo prospecting. Det vil sige, at jeg skal ud og finde ud af, hvad er det for en hustru, jeg gerne vil finde. Skal hun være lyshåret, skal hun være mørkhåret, skal hun være karrierekvinde, skal hun være en hjemmekvinde? Hvad skal hun være for en type person? Hvad for nogle værdier har hun? Hvad er det for noget, der betyder for mig? Så sker der jo det, at jeg måske får stukket lappen ud og får inviteret hende til en dating. Og det er jo det første møde, eller den første præsentation, hvor vi kan lære hinanden at kende og finde ud af, er der overhovedet et match her, ikke? Og på daten, hvad er det så egentlig, der foregår der? Jamen, der foregår det her med, at vi spørger lidt ind til hinanden, og hun fortæller om, hvem hun er, hun fortæller, hvem jeg er, osv. osv. Og det vi i marketingverdenen måske vil kalde for profiling. Altså prøve at finde ud af, hvad er det her for en person, jeg sidder overfor, for at kunne bedst muligt præsentere det content, eller den udgave af mig selv, som gør, at vi måske kender op med at blive forelsket. Så når forelskelsen så kommer, eller det vi i marketingverdenen vil kalde for presenting, så er jeg nødt til at fremlægge mit tilbud. Jeg er nødt til at præsentere mig selv, som værende en person, hun måske kan se sig selv være sammen med. Det ender så op med, at det blive en forlovelse til sidste giftemål, eller i sidste ende kontrakten. Og hvis man kigger sådan på rejsen, og det vi som marketingfolk er rigtig, rigtig gode til, så er det jo nede i den her ende her. Det vil sige, at vi er super gode til at fremstille vores virksomhed på en lækker og interessant måde. Vi har tekstforfattere, vi har grafikere, vi har alt muligt spændende, der gør, at vi ser super lækre ud. Men spørgsmålet er jo, har vi overhovedet forstået, hvad det er for en person, vi sidder overfor? Så hvis man tager sammenligner det igen med giftemålet, så er der jo nogen en sen lørdag aften, der springer direkte til presenting, ikke? Men hvis man nu gør det, hvad er så konsekvensen i praksis? Ja, vi kender jo godt alle sammen, kan i hvert fald tænke os til en stor del af konsekvensen, hvis det her nu var i forelskelsesfasen. Men i virkeligheden, så er det jo sådan set det, vi gør rent marketingmæssigt også. Kommer ind på websitet, første der sker, det er bada bim, bada bum, se en lækker virksomhed vi er. I øvrigt har vi de her løsninger, og her er de værdimæssige ting, du kan opnå, osv. osv. Vi bruger ikke særlig meget tid på at profile vores kunder, og finde ud af, hvad er det for noget relevant content, de reelt set skal have. Og det skal vi kigge lidt på, hvordan man kan komme frem til det. Fordi hvis vi kigger på det her med relevans, og hvis vi kigger på det her med personalisering, så er der egentlig 2 vinkler, man sådan skal overveje, når det er, man kigger på at skulle personalisere sine ting. Den ene, det er relevans i content. Altså, jeg afleverer et budskab, som passer til den modtager, der nu udgang er. Det kunne være på sådan noget simpelt som titel for eksempel. Så hvis du nu er økonomidirektør, hvad skal det så være for en type budskaber, du skal have? Ja, det skal selvfølgelig være noget omkring ROI, eller hvad det nu der må være. Hvis du nu er salgsdirektør, jamen, så handler det måske om noget om cost of sales, eller hvad det nu der må være for en type budskab. Helt klassisk, tilpas sit budskab til de personer, som man nu engang kommunikerer med. Den anden del, som er rigtig, rigtig svær, det er den, der handler om timing. Og hvis vi skal lave effektiv personalisering, så har vi nødt til at have begge 2 i mente. Fordi timing handler jo også rigtig meget om, det kan godt være, at du er salgsdirektør, og jeg ved, at du skal have noget om cost of sales. Men hvis du nu er helt i din initielle fase af en købsproces, er det så ikke forskel på det budskab, du skal have, end lige før du er ved at lukke ordren? Og selvfølgelig er der det. Og derfor, når vi kigger på personalisering, og det skal vi prøve at stikke fingrene lidt ned i nu, så er det vigtigt, at man har de 2 akser i mente hele tiden. En ting er, hvad er det rigtige budskab, men hvad er det rigtige budskab på det tidspunkt, kunden reelt set skal have det. Ellers så risikerer vi, at vi bruger en masse tid og ressourcer på at lave noget dyrt content, som ikke har den store effekt, fordi det timingsmæssigt ikke rammer rigtigt. Og hvis vi kun kigger på timing, så ender det med, at vi har en hel masse irrelevant content, fordi det ikke passer til personen. Så det er rigtigt, du sendte det til mig lige på det tidspunkt, jeg var ved at købe, men til gengæld så var det rettet mod en økonomidirektør, ikke mod en salgsdirektør. Og så falder effekten selvfølgelig stadigvæk også. Så tager jeg lige en tår med en kaffe, så hvis det bliver stille, så er det derfor. Så det selvfølgelig handler om her, det er at finde ud af, hvad er profilen for vores næste kunde? Hvordan ser vores købscenter ud i vores specifikke købsproces?
Og til at gøre det, skal man jo arbejde sådan en helt klassisk element i marketingfaget, som vi rigtig mange virksomheder faktisk oplever, at der ikke er helt styr på. Det handler jo rigtig meget om at arbejde med personaer. Altså finde ud af, hvad er det for nogle kunder? Hvis det nu er en B2B købsproces, så er der jo meget ofte mange beslutningstagere inden over økonomidirektør, IT-direktør, marketingchef, direktør, influenter i marketingorganisationen, salgschefer og salgsdirektører og alverden forskellige ting og sager. Så hvad er det for nogle personaer, der er med i vores købsproces? Hvad er det for en profil, de har? Hvad er det for et ansvar, de har? Hvad er det for nogle daglige opgaver, de har? Hvad er deres primære pain points? Altså få defineret et solidt fundament for, hvad er det for nogle personer, vi skal kommunikere med. For har vi ikke det her grundlag, hvordan skal vi så kunne beslutte, hvad det rigtige budskab rent contentmæssigt er, i forhold til at sende budskaber til vores kunder? Og jeg kan da spørge dig selv, har du nogle veldefinerede personer i din virksomhed? Og har du ikke det, så vil jeg faktisk advare dig mod at begynde at arbejde alt for meget med personalisering, fordi din effekt vil dale, hvis vi ikke begynder at kigge på det. Og det gælder selvfølgelig også i B2C-verdenen, hvor købsprocessen selvfølgelig er mere eller mindre kompleks. Der er måske afhængig af, hvad det er for en type produkt, så kan der være en eller to inden over far eller mor osv. osv. Men det handler stadigvæk om at få styr på, hvad er det for nogle personer, vi reelt skal kommunikere med. Det er jo den ene del. Den anden del handler så om det tidsmæssige perspektiv. Så hvordan er den købsproces, som en kunde går igennem? Det er jo sådan en klassisk købsproces, der starter med en interest-fase. Jeg skal købe et nyt system, der kan hjælpe mig med at analysere på mit website. Det er måske fordi, at administrerende direktør han er kommet til mig og sagt, nu investerede vi 1 million sidste år i vores nye website. Jeg kan ikke se, at vi får noget effekt ud af det der. Der kommer et behov, der hedder, jeg er nødt til at kunne dokumentere effekten af min marketinginvestering i mit website. Altså jeg begynder at have en interesse, jeg søger noget på nettet, så begynder jeg måske at finde nogle potentielle leverandører, og der er forskellige værktøjer, der kan hjælpe mig med at analysere og dokumentere og analytics og alt muligt forskelligt. Så jeg er i en learn-fase. Nu har jeg måske valgt en shortlist ud på 2-3 stykker, så jeg er i en evalueringsfase. Så kigger jeg på 2 specifikt, får nogle priser og laver en business case. Nu er jeg ved at justify, at det sidste er op med et purchase. Det er jo bare et eksempel på en købsproces. Men det som det her jo reelt set handler om, det er jo, hvis jeg har mine personaer, nu ved jeg, at i vores tilfælde, vores virksomhed, der er det typisk 4 personer, der er relevante. Det er marketingdirektøren eller chefen, det er salgsdirektøren eller chefen, det er den administrerende direktør, og det er IT. Det er typisk de 4 personer, der er involveret i den type ydelser og teknologier, som vi leverer til kunderne. Så dem har vi defineret, og dem kender vi rigtig, rigtig godt. Men hvordan ser deres købsproces som sagt ud? Interest, research, evaluation, purchase, og de er forskellige fra virksomhed til virksomhed, men grundlæggende så går de jo igennem den samme fase. Det vil sige, nu ved vi så, at en marketingchef, han har altså en fase, der ser sådan her ud, og en salgschef har en fase, der ser lige sådan ud ved køb af vores produkter. Men så for at definere, hvad er det så for nogle budskaber, jeg egentlig skal aflevere til min kunde, så er der nogle grundlæggende faser, man sådan skal svare på i grundlæggende spørgsmål, man så skal svare på i hver af de forskellige faser. Det første, det er selvfølgelig, hvad er, hvis det nu er en marketingchef, hvad er hans motivation i interest-fasen? Det kunne for eksempel være, jeg vil have øget effekt af mit website. Så hvad er det for et spørgsmål, marketingchefen han stiller? Ja, det handler jo selvfølgelig om, hvordan skaber jeg relevans? Det kunne være et eksempel, hvis man skulle tage noget af det, vi taler om i dag. Så hvis det er motivationen, og det er det præcise budskab og det spørgsmål, som marketingchefen stiller, hvad er det så for et budskab, jeg vil levere til den persona i denne her fase af købsprocessen? Det kunne for eksempel være noget af det, vi taler om nu, og skal stikke fingrene lidt mere ned i om et øjeblik, der hedder digitale profiler. Så hvordan kan jeg skabe digitale profiler og bruge det til at personalisere det indhold, jeg sender til mine kunder på tværs af medier? Det kunne være noget af det budskab, vi leverer. Hvordan skal vi levere det? Jamen det kunne være, at vi havde nogle webinarer, eller ligesom vi holder nu, eller det kunne være, at vi havde nogle white papers, eller måske er der en Gartner Group rapport, der fortæller noget om, at virksomheder, der personaliserer deres website, har en 50% bedre konvertering osv. osv. Helt op i den øverste del af fonden. Og så skal vi selvfølgelig kigge på, hvad er det, der gør, at du skifter fra en interest-fase til en research-fase. Er det fordi, du har downloadet noget specifikt dokument? Er det fordi, du har været med på det her webinar? Vi så internt konkluderer, okay, når man har været med på et webinar omkring personalisering, så antager vi, at du går i en research-fase. Så skal vi selvfølgelig kigge på research-fasen. Og hvad er det så for et spørgsmål, eller hvad er det så for en motivation, som marketingchefen har på det her tidspunkt? Det kunne måske være sådan et som helt klassisk, der hedder, løser det her reelt set mit behov? Så spørgsmålet som marketingchefen stiller, det er måske, hvad kan man egentlig med den teknologi, som de der increase har? Og det vil sige, at vi har måske noget budskab og en full-featured platform, der kan personalisere på tværs af medier og social og alt muligt forskelligt. Hvordan laver vi så det content?
Jamen det kunne måske være demoer, vi sætter op med kunderne, det kunne være white papers, eller hvad det nu ellers må være for noget. Og sådan fortsætter man ned igennem og får lavet det, vi kalder et content map over kundens købsproces. Så få defineret sine personaer i det niveau, som man nu føler er behovet, få identificeret sin købsproces, så vi forstår, hvad er det for en købsproces, kunden går igennem på de forskellige personaer, og så få identificeret, hvad er det for nogle budskaber, kunderne skal have på de forskellige medier. Og det sidste handler også rigtig meget om, hvad er det så for en kanal, jeg skal levere det her på? Er det mit website? Er det e-mail? Er det mit nyhedsbrev? Er det på social? Er det med banner rundt omkring og retargeting? Hvad er det for nogle budskaber, der skal leveres på hvilke kanaler? Så får vi lavet os det initielle map, sådan lidt et landskab over, hvad er det for nogle budskaber, hvad er det for nogle personer, hvordan skal det her reelt se ud i praksis. Så vi har fået et... Diana spørger her, lige et hurtigt spørgsmål, er dette webinar kun rettet mod, at man er et stort firma? Der er egentlig 2 svar til det. Det ene, Diana, det er nej, absolut ikke, fordi værdien er lige så stor for et mindre firma. Men det man bare også må erkende, det er, at hvis man kigger på den slide, vi har her, hvis vi virkelig ønsker at personalisere, så altså i en grad, hvor kunderne også oplever det, så kræver det jo rigtig meget content. Det er jo bagsiden af medaljen af personalisering. Det gør jo, at hvis vi har defineret 3 personer bare for at holde det nede noget lavt, og vi har 4 faser i vores kommunikationsproces, jamen, så har vi altså en hel del content, vi nu skal have skabt, og en hel del teknologi på bagsiden, der nu skal skabes. Der findes værktøjer på markedet i dag. Vi har adgang til flere af dem, også blandt andet en platform, der hedder Monoloop, som også er rettet mod mindre virksomheder, som er super simpelt at implementere, som så kan arbejde med personalisering af dit website for eksempel, hvis du har en e-shop, man kan bruge osv. Så der findes værktøjer derude også til mindre virksomheder. Men grundlæggende så vil jeg sige, at hvis man skal noget med personalisering, det kræver, at man har ressourcer til at lave content, til at lave content maps, til at have noget teknologi, man kan arbejde med osv. Jeg håber, det svarer på dit spørgsmål. Så langt så godt. Vi har fået lavet os et landkort over, hvad er det for noget content, der skal leveres til hvilke personer, på hvilke tidspunkter og via hvilke kanaler. Nu skal vi jo så have det her implementeret i praksis. Og det er her, Diana, hvor du måske kommer lidt ind i, at hvis det her skal være en end-to-end personalisering, så peger det lidt mod mellemstore og store virksomheder. Og det handler jo rigtig meget om at skabe de her digitale profiler, fordi hvis vi er tilbage til vores map, vi havde før her, hvis vi vil kunne sende content på det rigtige tidspunkt via de rigtige kanaler, så kræver det jo selvfølgelig, at vi ved noget om, fint at vi har defineret en marketingchef, men hvor ved vi fra, at Lasse han er marketingchef, eller administrerende direktør, eller hvad han nu ellers er? Det gør vi jo kun ved at indsamle data fra de systemer, vi har på bagsiden. For eksempel vores CRM-system, hvor sælgerne har registreret, at Lasse han har en titel lige med et eller andet. Det kunne også godt være, at man vil personalisere ud for min købsprofil, altså i vores ERP-system. Så hvis du er en ikke eksisterende kunde, du er altså et prospect, når du så kommer til vores website, så skal du have en type budskab, i stedet for at du er en eksisterende kunde, der på en danske bank eller nykredit, eller hvad det nu der må være, website for at vide, at her kan du oprette dig som kunde. Men hallo, jeg er kunde i forvejen, det burde du vide. Så du kan også bringe data ind for det ERP-system. Det kan også være via e-mail marketing-systemet, eller dit CMS-system, altså dit website, eller social kanaler, eller hele den online adfærd, som vi efterlader. Så vi er nødt til at kunne identificere, hvad er det for noget data, vi skal bruge helt konkret. For at personalisere på det map, jeg havde før, der vil jeg gerne bruge titel, jeg vil gerne bruge industri, jeg vil bruge antal ansatte, og jeg vil bruge, om du er kunde eller ikke kunde, for eksempel. Det kunne være de 4 elementer, vi skal bruge. Så udover det, så vil vi også gerne opsamle den adfærd, som kunderne så har, fordi ellers så er vi jo tilbage ved den der slide, det viste jeg lidt tidligere med, at vi kun kigger på personaen. Vi er også nødt til at kigge på det tidsmæssige perspektiv. Og det tidsmæssige perspektiv, det kan vi næsten kun måle på, hvis vi kigger på den online adfærd, som vi alle sammen har, og vi efterlader. Og der findes altså teknologi i dag, som baseret på individet, altså ikke sådan noget IP-tracking, hvor vi kan se, at en eller anden fra Danske Bank har besøgt vores website. Men vi ved, hvem hos Danske Bank, der har besøgt præcis hvilke sider på vores website, været på vores nyhedsbreve, på vores andre medier, og hvilke ting de har kigget på. Så vi har altså teknologi, der faktisk på tværs af tidsperioder, på tværs af kanaler, kan monitorere individet, og vi kan se præcis, hvad det er, personen har gjort. Det vil sige, nu kan vi altså kombinere det data, vi samler ind på vores IT-systemer, CRM, ERP osv., i kombination af det data, vi så har rent online-mæssigt også. Det vil sige din digitale adfærd. Så hvad vil man så egentlig kunne se?
Nu er det her et eksempel på et screenshot inden for platformen, hvor vi kan se, at Lasse han har besøgt vores website 74 gange, han har submittet 7 forms, åbnet 11 e-mails og klikket gennem 10 af dem. Og det giver os et billede af, hvornår han så er aktiv. Det vil sige, pludselig sker der et eller andet i Lasses virksomhed, fordi nu begynder han at vise en masse interesse, og han besøger vores website og alt muligt andet. Så det er måske her, jeg skal begynde at vise ham noget content af den ene eller den anden art. Og vi kan sådan set også lave drill down og klikke på de 74, og se helt præcist, hvad det er for nogle URL'er, han har været nede og kigge på. Vi kan også gøre det på page tags, vi kan integrere det med Twitter, Facebook osv., ned på e-mails, på form, der er submittet, så vi kan se alt, hvad individet har lavet på tværs af alle de medier og platforme, vi har. Og det giver os jo en fantastisk indsigt i den digitale profil. Og det er i bund og grund det, som vi taler om til at starte med, det er, hvordan kan vi forstå vores kunder, og hvordan kan vi ud fra den grundlæggende forståelse af vores kunder skabe digitale profiler. Altså trække data ind fra ERP, CRM, hvad der nu ellers må være datakilder, og så have den online adfærd kombineret ned i en og samme platform, så vi nu kan begynde at segmentere, kommunikere, og derved har en langt bedre mulighed for at kunne understøtte det landskab, som vi tegnede op til at starte med personaer og kommunikationsprocessen osv. Jeg håber, det sådan giver nogenlunde mening. Så nu har vi et billede af, hvad din adfærd er, og din konkrete person også er, altså de datamæssige elementer. Ud fra det kan vi jo så begynde at identificere potentiel revenue, eller det vi kalder for target og segmentation. Så hvordan kan vi targetere de forskellige kontaktpersoner? Og direkte ud af den teknologi, som vi nu engang arbejder med, der findes faktisk en segmenteringsmotor, som gør, at du baseret på den online adfærd og det data, vi har trukket ind fra CRM og ERP osv., som vi taler om før, vi kunne lave segmenter, der hedder, jeg vil godt se alle dem, som har været på vores website x antal gange inden for de sidste 2 uger, som ikke er kunde hos os i forvejen. Eller alle dem, som har titel af marketingdirektør, som har været på vores website 3 gange, som ikke har købt hos os i forvejen. Man kan også lave det triggerbaseret, hvilket betyder, at hvis man tager det samme type segment og siger, at alle de kunder, som har titel som marketingchef, der ikke har været på vores website før, ikke er kunde i forretningen før, der nu har været på vores website 3 gange inden for de sidste 3 uger, dem vil jeg gerne automatisk smide ned i et segment, og det segment af kunder, de skal have følgende budskab på e-mail, på web, på hvad det nu ellers må være for forskellige elementer. Så vi kan altså drive segmenter baseret på de her adfærd, og så styre det content, der leveres på tværs af de forskellige medier og platforme, som vi har. Så eksemplet på det her, kan måske lige give jer bare sådan et lynhurtigt eksempel på den teknologi, vi arbejder med. Nu det her forsiden af den teknologi, vi arbejder med for Oracle, der hedder Eloqua, som er et cross-channel marketing communication platform. Og herindefra, der kan jeg altså arbejde med segmenter. Nu har jeg fået lov til at låne en af vores kunder, Danske Spils, nu skulle jeg faktisk logge ind i vores demo-installation. Jeg tror faktisk, jeg logger ind i Danske Spil, men pyt skidt, demoen er sådan set det samme. Så jeg har klikket på at lave et segment. Nu klikker jeg på et helt blankt segment, og herindefra, der kan jeg så begynde at segmentere. Jeg vælger et filter, og herover til højre, der vil du så kunne se, at jeg kan vælge for eksempel kontaktinformationer. Så jeg vil gerne have alle dem, der har en titel, jeg skal stave, alle dem, som har en titel, normaliseret titel for eksempel, som er eksempelvis marketingchef. Alle dem, der har den titel, dem vil jeg gerne have ind i det her segment her. Og hernede under, der kan jeg så vælge alle de digitale adfærd også. Det vil sige, er der blevet sendt en e-mail, en specifik e-mail? Har du ikke fået sendt en specifik e-mail? Har du klikket på en e-mail, eller har du ikke klikket på en e-mail? Er du unsubscribet til nogle specielle grupper? Har du submittet en eller anden form eller en specifik form? Eller har du ikke submittet en specifik form? Så det kunne godt være, at vi havde et nyhedsbrev om personalisering, vi gerne ville sende ud, hvor den her præsentation eller den her webinar lå på. Så vil jeg gerne sende det til alle dem, som ikke har submittet den specifikke form, der hører til det her specifikke webinar. Det kunne også være, om du har besøgt en eller anden landing page, eller et page tag, eller ikke har besøgt et page tag, eller du har været på en eller anden specifik del af vores website. Så for eksempel, hvis du har været på vores blog, skulle vi skrive increase.dk/blog. Nu har vi et eller andet sted hernede af. Så skriver vi http:// og således. Okay, nu skal jeg den der væk, det er meget, der sidder og fjoller lidt her. Så alle dem, der har besøgt vores forside for eksempel, dem tilføjer vi, og så siger vi minimum 2 gange,
2 gange inden for den within last, det kunne være 5 dage for eksempel, eller weeks, eller hvad vi nu ellers laver. Så det vil sige, her har vi altså lavet et segment, der hedder alle dem, der har en normaliseret titel, som har besøgt vores website minimum 2 gange inden for de sidste 5 dage. Dem vil jeg gerne gøre et eller andet ved. De skal have et eller andet specielt budskab, eller dem vil vi gerne sende direkte ind i kampagnen. Så det er blot for at vise jer, hvor simpelt det egentlig er at arbejde med platformen. Så nu har vi altså lavet et segment, og nu er det her jo en demoinstallation, det vil sige, når jeg trykker på save, så kommer der formentlig ikke nogen kontaktpersoner op, eller så vil den her op med det samme sige, der er 15.310 mennesker, eller 35 mennesker, eller hvad der nu ellers må være i vores database. Så det, som teknologien bruges til, det er jo til at understøtte det arbejde, som vi talte om før med at skaffe personaer. Så på den ene del af personasiden, der har vi sådan de faste attributter. Det vil sige, hvad er din titel, hvad er din alder, hvad er det for nogle uddannelser, du har, osv. osv. Og det er det, der sådan set mapper direkte ind i platformen. Så det data, vi har behov for, at vi identificerer vores personaer, gør os klar ind i platformen, så vi ved, det er den information, vi opsamler. Det vil sige, når vi laver en form til et webinar som det her, så spørger vi efter nogle specifikke informationer, for vi ved, det er de informationer, vi skal bruge til at kunne monitorere på, hvad er det for noget content, du skal have. Den anden element er jo så ud af personadelen, hvad er det så for en type, hvad er det for nogle ansvarsområder, du har. Og det handler jo rigtig meget om, hvad det er for et budskab, du så skal have i praksis hen gennem Customer Journey. Så hvis vi sådan prøver at springe lidt tilbage til processen her, så vi bygger altså digitale profiler baseret på først og fremmest forstå vores persona og kundens købsproces. Det vil sige, nu har vi det her landskab over, hvad er det for nogle budskaber, der skal leveres. Så bruger vi teknologien til at kunne lave segmenter og identificere Lasse, hvor er han henne af i sin købsproces, og det handlede jo om det konkrete data, din titel, antal ansatte, bla bla bla, og det andet element, altså det andet ben i den aktie, som vi taler om før, som er den online adfærd. Og baseret på de 2 elementer, så kan vi begynde at identificere, at Lasse, han er altså marketingchef i en virksomhed med mere end 500 ansatte, og han er i evaluate-fasen, fordi vi kan se, at han har været så mange gange på vores website. Så handler det så også om, hvordan kan vi så styre den kommunikation, vi leverer til vores kunder. Altså, hvordan kan vi så engagere kunderne på tværs af platformen? Hvordan kan vi automatisere og personalisere den specifikke kommunikation? Så hvis vi kigger en lille smule på det, så direkte inde i en platform som det her, der kan vi sådan set lave customer journeys, altså kunderejser af forskellige art. Det vil sige, at vi kan beslutte, hvad er det for en rejse, den her kunde skal have, når han kommer ind på websitet og kommer ind og skal modtage e-mails og dynamisk indhold osv. osv. Og måden det her det foregår på i praksis, det er, at inde i platformen findes det der hedder Campaign Canvas, hvor vi reelt set tegner kundens købsproces op. Lidt ligesom du faktisk har set det ud af sliden og den teoretiske tilgang til det. Der er altså noget teknologi her, som kan understøtte den element specifikt. Nu det her det er et eksempel på en introduktionskampagne, vi har kørt på et tidspunkt, hvor vi gav en bog ud gratis, hvor vi så styrede kommunikationen ned igennem. Der kom en mail fra en sælger, og vi sendte nogle rapporter, afhængig om du var den ene eller den anden industri, så var der forskellige referenceinformationer, der var på osv. osv. Så bare for lige at give eksempler på også, hvor simpelt det her det er at arbejde med. Så hvis I nu for eksempel skulle prøve at lave en styret kommunikationsproces, så går vi ind på det, der hedder Campaign Canvas, som vi lige har set for et kort øjeblik siden. Lad os nu sige, at jeg bare vil lave en simpel introduktionskampagne. Det vil sige, hvis du er marketingchef, og du ikke er kunde i forvejen, så vil jeg gerne sende dig følgende budskaber. Så først og fremmest, så trækker vi vores segment ind. Det segment, som jeg måske lavede lige før. Så vil jeg godt sørge for, at du får tilsendt en e-mail. Den e-mail, den skal have dynamisk indhold med et eller andet content i. Hvis du nu reagerer på den e-mail, det vil sige, at lad os sige, du klikker på e-mailen for eksempel, trækker det element ind, så vil jeg godt sørge for, at du får en anden e-mail, eller vi sender noget trafik til en landing page, der har et specifikt type content, osv. osv. Så det er rigtig simpelt sådan set at tage det stykke arbejde, man har lavet rent teoretisk, og man ser direkte ind i platformen. Så det handler altså om at kommunikere budskaber til kunderne på tværs af forskellige platforme. Og det vil sige, når jeg nu kommer ind på websitet, fordi jeg har valgt en type kunder, der har en eller anden specifik segment, ligesom jeg gjorde før. Det kan være vores segment A, marketingchefer, der ikke er kun i forvejen, der har været på vores website 2 gange. Så via integration med forskellige CMS-systemer, og afhængig af hvad det er for en teknologi, man bruger som CMS-system, så kan det være, at der er et plugin, eller også skal vi lave en integration, eller også så findes der tredjepartsprodukter, som faktisk baseret på den digitale profil, vi har opbygget før, kan styre det indhold, vi så har på vores website. Så hvis du nu har et CMS-system som Sitecore, eller
nogle af de andre, der har en personaliseringsmotor, så kan vi faktisk integrere direkte op mod den personaliseringsmotor i Sitecore for eksempel, der gør, at når jeg kommer ind på websitet, hvis du er i segment A, jamen så får du ikke et billede, der hedder Landing Page Optimization, så får du noget, der hedder ROI ved Marketing Automation, fordi du er økonomidirektør. Eller hvis du nu er kunden i forvejen, så får du en anden type budskab, de steder, man nu vælger ud. Og det betyder, det kan vi jo også gøre via e-mail, vi kunne gøre det via mobile og forskellige andre elementer. Så vi har altså en lang række forskellige kanaler, hvor vi baseret på det digitale indhold, den digitale profil, vi skaber i Eloqua, faktisk kan styre det content, som vi viser vores kunder. Jeg har nogle forskellige eksempler på, hvordan man kunne gøre det i praksis. Jeg vil dog give jer et helt konkret eksempel på en af de virksomheder i Danmark, som er allermest avanceret omkring hele det her. Det er det danske spil, som vi arbejder rigtig meget sammen med. De kører 800 kampagner eller sådan noget om året, og det er jo sådan sammenlignet med det, du spurgte om før, Diana, så er det jo den avancerede variant af det her. Der er jo ingen, der siger, at man skal starte med det her niveau til at starte med. Men de er helt overordnet defineret praksis 6, men 6 faser i en kundes livscyklus. Så til at starte med, så er du et lead. Og før du bliver til en reel kunde, så du har registreret dig på danskespil.dk, så er der et program af forskellige ting, som kører automatisk. De har en kampagne, der hedder Kaching, hvor man ved at svare på 10 spørgsmål, kan deltage i konkurrencen om at vinde 10.000 kroner. Det trækkes der lod om hver kvartal. Og det er klart, at de har selvfølgelig et produkt, der gør, at det er nemmere for dem at opsamle informationer. Og de ting, de spørger om, det er med til at profilere og identificere, hvad er det her for en type person. Det er en mand, han er typisk en person, der interesserer sig for sport osv. Så det giver nogle informationer om, hvad er det for nogle budskaber, der skal sendes. Efterfølgende så kommer der en række kampagner, som fokuserer på at konvertere den her kontaktperson til en kunde. Altså i bund og grund få dem til at registrere sig på danskespil.dk. Når du så har registreret dig, så kommer du ind i den første fase, der er kommet godt i gang. Der får man en velkomstkommunikation, som er velkommen til danske spil, før du overhovedet kan komme i gang med at prøve at spille sportsspil for eksempel, eller oddset, eller hvad det må være, så skal du altså lige aktivere din konto. Det vil sige, at vi lægger måler på, om kunden har aktiveret sin konto eller ej. Har han ikke gjort det, jamen så får han en række kommunikationer for at huske på, at du skal huske at aktivere din konto, osv. Man kan ikke spille noget, før man har overført nogle penge. Og hvis saldoen den er lige med 0, så skal du huske at få overført nogle penge, før du reelt set kommer i gang. Og hvis du har overført nogle penge, så er det ikke ens betydende med, at du har spillet dit første spil. Og så havde kommunikationen, der bliver sendt til personen, et fokus på at spille sit første spil. Når det så har gjort, at man egentlig er kommet i gang, så bliver man introduceret til alle de services, som danske spil har. Du kan spille på mobilen, og vi har et kundeservicecenter, der kan hjælpe dig, og alle mulige forskellige ting og sager. Hvis du har problemer, kan du få spørgsmål her, og svar her, og så videre, så videre, så videre. Så har det selvfølgelig også en min side, hvor man kan vælge ud, hvad er det for nogle af danske spils 12 forskellige brands, som man egentlig interesserer sig for. Så de nyhedsbreve, der efterfølgende bliver sendt, handler om oddset og lotto, hvis det er det, man interesserer sig for. Så monitorerer de også på den inaktive spiller, som jo typisk er der, hvor man får noget bonus og noget winback og nogle forskellige ting og sager. Så det er et eksempel på, hvordan man kan bruge det her med at profilere kunderne, altså identificere, hvem de er, og hvilken købsproces, hvor de henne er i købsprocessen, for at sikre, at det content, der bliver sendt, reelt set også er relevant i forhold til fasen. Vi springer tilbage for denne her, vi kan løbe for langt på tiden. Så man kan sige, at vi har kigget på, hvordan vi kan skabe digitale profiler, altså teoretisk set identificere sin persona, sikre, at vi har et billede af den konkrete købsproces. Udover det, så har vi kigget på, hvordan bygger vi så de digitale profiler i praksis ved noget teknologi, der kan tracke og integrere data. I det teknologi, som en af Oracles platform, der kan vi også lave segmenter, targetere kunderne. De segmenter, det kan vi nu bruge til en cross-channel personaliseringsproces. Og det gør jo så nu, at vi får muligheden for reelt set at kunne sende det, vi talte om før, en true personalization, fordi vi kan automatisk monitorere, om kunden har flyttet sig fra den ene til den anden til den tredje fase, og vi kan proaktivt selv vælge også at sende kommunikation ud via forskellige kanaler. I den her type teknologi, det kommer vi ikke til at dække i dag, fordi vi også skal passe en lille smule på tiden, men i den her type teknologi, der findes også værktøjer, som så kan sikre, at vi genererer leads, som sendes direkte over til CRM-systemet, så kunder, der har gjort, hvad det nu ellers måtte være for et element, vi definerer i købsprocessen, de skal oprettes som et lead over i CRM-systemet, så sælgeren får at vide, kan jeg sælge, at den her kunde har udvist så meget adfærd osv.,
som gør, at de faktisk er i markedet, og du skal ringe til ham nu, hvis du er i en B2B salgsproces. Så der findes også værktøjer direkte i samme platform, som kan dokumentere resultaterne af det, vi reelt set laver. Der er integreret direkte et BI-system, som kan kigge på den investering, vi har lavet i en kampagne, hvor meget omsætning genererer den så på bagsiden. Så man kan sige, det vi har talt om i dag her, handler jo rigtig meget om personalisering. Og som jeg nævnte før, så har Oracle en teknologi, der hedder Eloqua, som er en cross-channel kommunikationsplatform, som faktisk indeholder alle de elementer in a box, der skal bruges til at kunne drive den proces, som vi har talt om lige før. Det er klart, at den teoretiske del af det, det er jo selvfølgelig ikke noget, der ligger inde i teknologien. Det er et stykke arbejde, man skal lave ved siden af, som vi også kan rådgive og hjælpe jer omkring. Det er en cloud-baseret løsning, så der er ikke noget med at installere alle mulige IT-infrastruktur og forskellige ting og sager. Men det skal vi ikke kigge så meget på i dag. Det er blot så I ved det. Så nogle af jer kender sikkert vores ven her, Mikke Øgendahl. Fantastisk sjov fyr. Og grunden til, at vi lige har et billede med ham, der skulle nok nogle af jer, der tænker, hvorfor dukker han lige pludselig op her? Jamen det handler jo rigtig meget om, at jeg ved i hvert fald for mig selv, at man kan godt sidde på et eller andet webinar, eller til en eller anden event, hvor man tænker, det lyder sgu spændende. Jeg håber, I sidder med en lille smule af den fornemmelse, trods alt her, efter det her webinar. Og lidt ligesom når man er til Mikke Øgendahl, og han har fortalt en fantastisk joke, hvor man synes, det var lige spot on, den skal jeg da hjem og fortælle til konen, ikke? Og man sidder der. Og så sagde han, og så sidder hun og tænker, at man skulle nok have været der, ikke? Og lidt det samme kan også være tilfældet her, fordi der er rigtig, rigtig mange elementer, man skal tænke over, og vi har kun 45-50 minutter til reelt set at gennemgå tingene. Og det vi typisk har gjort, det er, at hvis man gerne vil arbejde med nogle ting som det her, så har vi sammensat nogle inspirationsworkshops, som vi typisk afholder, som egentlig handler om at samle de stakeholders, der er i virksomheden, for at identificere, at det her er noget, der har en gangbar vej hos jer. Så den præsentation, I har set her, i en lidt mere downscalet variant, sådan rent tempomæssigt, jeg kan godt tale langsomt også, til dem, der ikke tror på det, hvis jeg vil med på vores webinar før, så ved jeg, at det er forholdsvis høj hastighed. Men der afholder vi en inspirationsworkshop, sammen med de stakeholders, der er i jeres virksomhed, for at finde ud af, at det her er noget, som reelt set er relevant for jer. Og det er reelt set en inspirationsworkshop, som er gratis, og vi kigger lidt på værdien af de her muligheder her, hvad er der for noget teknologi, der skal til osv. Det er typisk salg og marketing og IT, og måske en administrerende direktør, som er med til inspirationsworkshoppen. Når det ligesom er gjort, og hvis der ellers er en sådan fælles grundlag for at gå videre med et projekt, så skal der bygges en business case. For en ting er, at det ser sgu spændende ud, og det er der måske nogle muligheder i, men er der overhovedet penge i for jer i det? Og der har vi det, vi kalder for en business opportunity workshop, hvor vi identificerer, hvad er det for nogle forretningsmæssige muligheder, den her form for teknologi, det er at arbejde med personalisering, marketing automation, den her type ting, livscyklusprogrammer osv. Hvad er det for en værdi, det vil kunne give jer, din virksomhed specifikt? Der udarbejder vi en specifik business case, og så arbejder vi med et proof of concept, og hvis det ellers viser sig at holde vand alle sammen, så skal man selvfølgelig i en implementeringsfase. Og I kan finde både inspirationsworkshoppen og business opportunity workshoppen direkte på vores website. Så sådan opsummeringen af det her, det handler jo om, at en ting er i hvert fald sikkert, det er, at kundernes købsproces har forandret sig. Og det er en langt større grad af en online drevet proces. Og vi kan jo som marketingfolk forsøge på at gøre det, vi altid har gjort, og så få de resultater, som vi altid har fået, og være tilfredse med dem. Eller også så skal vi prøve at kigge lidt på, hvad er det, der skal til, for at jeg stikker ud af mængden. Fordi det er jo ikke sådan, at 80% af alle marketingafdelinger i dag personaliserer hele deres kommunikationsproces. Fordi det er ikke, lidt tilbage til det Diana spurgte om tidligere, det er ikke bare en simpel opgave, og her klikker vi next, og så har vi personaliseret hele vores kommunikationsproces. Det er væsentligt mere komplekst end som så. Men det er jo en rejse, der skal startes, og der er ingen, der siger, at man skal lave det fuldblåen projekt, som Danske Spil for eksempel har. Man kan sagtens starte i det små og begynde at arbejde med personaer og dynamisk indhold i e-mails, der sendes ud, og senere han integrerer sit website ind i den proces også, osv. osv. Så det handler egentlig om at starte småt, men at tænke langt. Have en lille smule tro på at være visionær, og se ud i fremtiden, der hedder, er vi en virksomhed, som vil kunne profitere af og være væsentligt mere personaliseret i den kommunikation, som vi laver til vores kunder. Så det starter jo med en destination. Hver rejse starter med en destination, og det er jo det, vi egentlig prøver at skubbe lidt til her.
Og hvis du vurderer, at destinationen for jer godt kunne være at have en langt større grad af personalisering i jeres kommunikation, jamen, så vil jeg anbefale jer at overveje at kigge på en personaliserings inspirational workshop, som vi kan komme ud og afholde hos jer, og måske komme lidt mere i dybden for at finde ud af, at det her er noget, som kunne være relevant for jer. Så med det har vi faktisk været igennem temaet. Jeg håber, I har fået en lille smule inspiration undervejs, og ellers så er jeg åben for spørgsmål og kommentarer, hvis der er nogen, der skulle have nogle af dem. Så skyd løs, og ellers så er I fritaget for yderligere tiltale. Jeg håber, I har fået en lille smule ud af det her.